Og her har vi et nu et eksempel på, hvordan du kan sætte farver sammen til dit maleri på væggen. Her har vi et maleri, som har nogle lidt mørke toner. Det er heller ikke så stort, maleriet, så det gør måske ikke noget, at man slår sig lidt løs med farverne omkring det. Det er igen de her utrolig flotte håndlavede lysestager, her i sådan nogle turkise nuancer. Man kunne også vælge en i gule nuancer. Så er der nogle små messingstager, en glasvase fra Italien, og så sådan en virkelig lækker mango-skål. Tilfører en hel masse varme. Det gør alle de gule toner i det hele taget, og får det hele til at spille rigtig godt sammen.